Jeg hedder Lene, og jeg er fra Stoffersy i Skanderborg, og nu skal jeg vise jer, hvordan vi syr en rigtig fin pigekjole. Det er forår, sommeren nærmer sig, så vi skal have jerseykjolerne på igen. Den kjole, vi skal sy i dag, som jeg vil guide jer igennem, det er Onions fine pigekjole, og vi skal lave den i en størrelse 6 år. Og stoffet, det er sådan noget stof her, hvor der er bordyre. Det vil sige, at der er trykt et mønster herude ved ægkanten, som vi skal udnytte i kjolen. Så måden, jeg har klippet kjolen på, det er simpelthen ved at lægge mønsterdelene på den her led, her nederdelsstykket. Og det bliver altså lagt med trådretningen på tværs af stoffet, så vi får de her fine flamingoer nede i den nederste kant. Så læg stoffet op, og så klip mønstret på den anden led af, hvad man plejer. Så nederdelsstykket hernede, og for- og bagstykke heroppe i toppen. Når I klipper, så husk at markere midt bag hele vejen igennem med små hak, fordi det er nogle pasmærker, vi skal bruge senere. Og det samme, når man klipper forstykket, lige lave en markering ved midt for, og når man klipper nederdelsstykket, også lave en markering. Så vi har forberedt lidt og klippet på forhånd, så vi kan gå i gang med at sy. Så det vi har klippet, det er et bagstykke, nederdelsbagstykke, og ryggen bagstykket, forstykket til nederdelen, og forstykket heroppe i bærestykket. I halsen skal vi have sådan en fin elastik på, og det betyder, når jeg klipper sådan en hals, så er det uden sømmerum. Så kan vi se, at vi har en centimeter her og her, men der er ingen sømmerum i halskanten, fordi det her bånd kapsler omkring stoffet, og der vi ikke bruger sømmerummet. Så klip uden sømmerum i halskanten på både for- og bagstykke. Og så er vi klar til at sy. Jeg har trådet min Faf Hobbylock 2,5 med matchende trådefarve, 4 trådet overlock til sammensyning. Husk at arbejde med differentialen. Det her det er jo strækstof, så differentialen skal hæves lidt over normalen, så vi har en god stoftransport og stoffet ikke bølger igennem overlockeren. Jeg starter med at sy den ene skuldersøm. Om det er højre eller venstre er sådan set ligegyldigt. Men den ene skuldersøm her starter vi med. Se, differentialen gør, at sømmen ligger glat. Vi har ikke nogen buler. Og sømmen her ligger perfekt og slutter op af overlockskanten. Så har vi syet den ene skuldersøm, og vi er klar til at skal sy halskanten på. Så er vi klar til at sy vores halskant på. Det her det er sådan en let foldeelastik, og den skal kapples omkring sømmen. Jeg har her trådet min Husqvarna Opal 650 med en farve, der matcher der, hvor jeg skal sy. Og jeg har sat en jersey nål i, og så har jeg simpelthen valgt en helt almindelig ligeud søm. Trykfodstrykket har jeg løsnet. Det her. Her har jeg løsnet trykfodstrykket. Det er sådan, at trykfoden ikke trykker for hårdt ned på stoffet. Det vil kunne give buler, når jeg syr i jersey. Så et lavt trykfodstryk. Og så kapsler jeg simpelthen elastikken omkring. Shup. Og så skal vi sy herude i det lyse turkise. Jeg har et let hold i elastikken, når jeg syr. Så stoffet bevarer sin runding, og elastikket lægger jeg til, og lige inden jeg lukker ned, så laver jeg lige det her lille lette stræk i elastikken. Og så simpelthen bare tilrettelægge små sekvenser i gangen. Det er en god idé lige at have fingrene på heromme på bagsiden, så man ligesom har et flow, man ikke modtrækker symaskinens syretning.
Så nærmer vi os afslutningen her. Jeg kører lige et lille stykke ekstra ud her. Sådan her. Og så vil jeg lige hæfte halskanten sammen her ved elastikken, så jeg har styr på, at de to ligger over hinanden, og jeg nu skal overlocke over denne her skuldersøm. Så jeg lægger dem simpelthen lige over hinanden, og så lige syr frem og tilbage hen over elastikken. Sådan at elastikken lige er fint samlet her. Så har jeg styr på det punkt, når jeg nu skal køre med min overlocker. Inden vi rykker over på overlockeren, vil jeg lige forberede på forstykket på nederdelen. Der skal der ligge to vinerlæg. Så jeg har markeret tre hak, som er markeret på mønstret. Dem har jeg markeret her med små hak. Og der skal jeg så ligge hak på hak, og så er der et hak herude i folden. Og der syr jeg lige 2 cm ned, så jeg har markeret vinerlægget. Lige 2 cm ned og hæfter, holder parallelt sømmen herude fra, så vi har styr på vores læg. Og så folder jeg ud, lægger hakket, der var i folden, ind på de andre to hak, som er blevet samlet. Sådan her, og så får det lige en rigning henover, eller en stikning henover, så vi har styr på vores vinerlæg. Så er vi igen også sikre på, at overlockeren ikke triller henover det og skubber det til den ene side. Sådan her, så er vinerlægget dannet, og vi har fuldstændig styr på det her, det ikke triller frem og tilbage. Et mere i den anden side. Og hak på hak. Når jeg syr stikningen her til at holde, så sørger jeg for, at jeg ikke overskrider den centimeter, som sømmerummet er, så den her stikning bliver gemt i sømmerummet. Har vi 2 fine vinerlæg, og er klar til at sy kjolestykket på bærestykket. Så skal vi have syet vores skuldersøm, og den har vi jo fæstnet herude ved elastikken. Så jeg starter med at køre ud og vender over elastikkanten. Så jeg starter med at skal køre den her vej ud, og så skal vi vende herude i kanten. Og det er for ikke at få de der træls overlocks-tjavser, det er en lukket overlocksøm. Så jeg kører herud til kanten, lige til nålene når elastikkanten. Der. Nu er nålene lige præcis ved min kant. Kører lige nålene op, løfter trykfoden, trækker forsigtigt en lille smule bagud, så trådene slipper stingetungen hernede. Og så vender vi kajakken. Sådan her. Og så ind under. Igen. Og jeg trækker lige, jeg har lige nogle bløb tråde her, dem trækker jeg lige til. Haps. Sådan her på gribertrådene, så trådene er strammet op. Så skal vi selvfølgelig holde øje med vores kniv, at vi skærer det, vi skal skære. Og så fortsætter vi her henad.
Og på den måde, så har vi altså en helt lukket overlockkant her. Der er ikke nogen tjavser, der kommer til at stikke ud her. Sådan, så har vi syet skuldersømmene. Så skal vi have ærmerne lagt op, og det gør jeg på symaskinen. Jeg vil bruge det, der hedder en fagotsøm. Det er en rigtig god søm til elastiske stoffer. På denne her maskine har det en søm nummer 18. Det er egentlig en form for en zigzag-søm, men der er lagt et ligeudsting ind imellem hver spids, er der et ligeudsting på denne her zigzag-søm. Fagot hedder den. Vi vælger nummer 18. Dog synes jeg, at den er lige bred nok, som den er her, så jeg sætter den lige ned til 4 mm i bredden. Og så vil jeg gerne have en god lang stinglængde, så jeg sætter den op på 10. Det her, det er min favoritsøm, så kan jeg godt lide at bruge den. Og husk på de her type maskiner, der kan vi jo gemme sådan en søm. Så når jeg putter den her ind i hjertet, så får jeg den altså gemt med de indstillinger, jeg har lagt ind. Så næste gang, jeg skal bruge sømmen, jamen, så ligger den klar herinde i mine sømme. Og sømmerummet er bare en centimeter, der er lagt til, så det er en centimeter, vi bukker om. Hvis man har brug for at holde styr på sådan en søm, så er Wonderclipsene gode til lige at markere her og holde styr på ombukket. Og jeg kører med en trykfodsbredde. Og den kommer godt fremad med den stinglængde, vi har valgt. Og husk igen, det med trykfodstrykket. Det er vigtigt, at stoffet ikke buler, når vi kører igennem her. Skuldersømmen, når vi skal hen over den, den skal vende ind på forstykket. Så, det var så ærmesøm nummer 2. Så nu har vi to ombukkede kanter her til ærmerne. Så er vi klar til at skal have syet nederdelsstykkerne på vores overdel, og vi har et forstykke med læg, og vi har bærestykket her på forstykket. Og midterhakket, som vi klippede her og her, skal passe over hinanden. Så jeg lægger de her to ret mod ret og syr tværs her henover. Og bruger midterhakket som pejlemærke. Og jeg har jo styr på mine wienerlæg, fordi vi syede dem på symaskinen, så der er ikke så meget at fokusere på her, at vi bare er sikre på, at de to midterhakker de mødes her. Sådan der. Så kom kjolestykket på foran, og vi skal have kjolestykket på bagpå. På bagstykket er der ingen læg, så den ligger glat, og igen bruger vi vores hak midt bag på midt bag. Husk, de der hak, de er super gode, altså knappenåle kan ødelægge overlock, og en kridtstreger kan blive væk. Hakket, det bliver der altså bare hele tiden. Og det er kun lige små 5 mm, så vi er sikre på, at sømmen den dækker det, når vi syr henover. Så fik vi rygstykket på, så nu har vi snart en sammenhængende kjole.
Og jeg suser lige en tur op til strygebrættet. Det er nu det er vigtigt at presse. Vi har et fladt stykke, vi kan nemt komme ind og stryge på. Så er det rigtigt ved at ligne en kjole, og se hvor meget presningen den gør. Vi får bare nogle super fine sømme, når vi lige bruger de 5 minutter på at stryge her undervejs. Så vi skal have syet nogle sidesømme, så vi får kjolen til at hænge sammen. Og dem syer jeg simpelthen nedefra og op, fordi jeg har her en rå kant hernede, vi skal afslutte. Men heroppe har vi jo lavet ærmekanterne færdige. Så når jeg kommer herop, så laver jeg det trick igen med at vende med overlockeren og køre en lille smule tilbage. Så vi starter hernede i bunden. Og vi har lige sømmene her mellem bærestykke og nederdel, der skal vende opad. Og så kommer vi op til samlingen her, og der er det vigtigt, at jeg lige vender med overlocknålene ud over kanten her. Sådan her. Nu har jeg overlocknålen lige ud over kanten, kører nålene op, løfter trykfoden, trækker en lille smule tilbage og vender rundt. Sådan her, og så skubber overlocksømmen helt ind igen og sænker trykfoden. Husk at trække lidt til i trådene, hvis man har fået trukket lidt for langt, så er det vigtigt at stramme op på trådene her. Og de tråde, jeg strammer i, det er de to gribertråde, dem længst til højre. Og så passer jeg på, at jeg ikke skærer min færdige overlock, den er jo fin hernede af, så kniven kysser kun lige sømmen her henad. Og så lige et par centimeter tilbage. Og så har vi altså en perfekt afslutning med overlockeren her ud i ærmekanten, og vi har ikke de her irriterende tjavser for en afsluttet overlock eller en uafsluttet overlock. De kommer hernede. Sådan. Samme tur i den anden side. Så hænger kjolen sammen, og vi er tæt på mål. Hvorfor har jeg ikke lavet den i min egen størrelse? Så skal vi have sømmen lagt op for neden, og vi stusser lige vores overlock start her. Og så bruger jeg simpelthen symaskinen igen med fagotsømmen. Og nu vil jeg gerne finde min favoritsøm. Nu havde jeg jo lige kodet den ind. Så jeg går ind i min sømvælger, og her hvor det store hjerte er, der har jeg min gemte sømme. Så der ligger den søm med lige præcis den indkodning, jeg lavede. Og det vil den også gøre, efter maskinen har været slukket. Så det er en super smart måde at indrette maskinen med sin egen favoritsømme. Og så bukker jeg den nederste kant op, lige med en god centimeter søm. Sidesømmene skal vende ind mod forstykket. Den vej ind, og så kører vi hele turen rundt her med fagotsømmen. På samme måde som vi gjorde i ærmerne, sådan lige med en god trykfodsbredde. Hvis man har noget jersey, der vil rulle meget, så er det en god idé at bruge vores fliseline Stretchfix T30. Den kan holde styr på sømmen, hvis det er jersey, der ruller meget. Så når vi lige rundt her, klipper lige min starttråd ned. Væk med den. Og så lige en lille centimeters overlapning, inden vi hæfter. Sådan der. Så kommer vi rundt, kjolen er lagt op.
Og den her fagotsøm, den er altså så fin, fordi hvis de der piger, de skal slå kolbøtter og alt muligt, den følger fuldstændig fint med. Ikke noget med, at den springer. Og den holder styr på kanten heromme på bagsiden på en rigtig fin måde. Så er det lige en tur op forbi strygebrættet, inden vi er helt færdige. Sådan, så er sommerkjolen klar. Fin og flot. Og faktisk ret nemt syet. Så det er bare med at følge Stof & Sy Skanderborgs anvisninger på YouTube, så er du godt på vej.